os på lige, hvordan det vil gå. Og hvad jeg måtte engang bliver for en. Bliver jeg tyk eller tynd? Bliver jeg rig eller fattig? Glad eller sur eller hvad? Kære vor herre, jeg bliver 7 år den 4. Så tiden den flyver afsted. Jeg tror godt jeg tør tag mod til at spørge, om der er noget du vil hjælpe mig med. Vil du give mig en trøje med nummer 11 på ryggen, på det rigtige landshold en gang? Hey! Kære vor herre, pas godt på min mor, min far og min søster og bror. Og husk det i ham med nummer 11 jeg vil være. Husk det nu kære vor herre. Kære vor herre, jeg vil love at lære os at sparke med højre ben. Og jeg vil træne hver dag til min fod falder af, selv når banen er dækket af sne. Og hvis du sender en bold ind i feltet, så røber jeg uden om to mand og skor. Oh, jo. Kære vor herre, pas godt på min mor, min far og min søster og bror. Og husk det i ham med nummer 11 jeg vil være. Husk det du kære hvor er. Kære hvor her vil du love på ære, på Amager og alt tog ved Gud. Ikke at sige noget til nogen om vores hemmelige mission. Og ikke bare gå derop og trække tiden ud. For når først jeg bliver syg, så er der ikke langt til 18. Tak for i dag og godnat. Hey! Kære vor herre, pas godt på min mor, min far og min søster og bror. Og husk det i ham med nummer 11 jeg vil være. Husk det nu kære vor herre. Pas godt på min mor, min far og min søster og bror. Og husk det her med nummer 11 jeg vil være. Husk det du kære vor herre. Husk det du kære vor herre. Det mest stillede spørgsmål i Danmark. I hvert fald sidste år. Det var et spørgsmål, som jeg tog med mig hen på Hotel Royal, værelse 414, og skrev en sang, åbningsnummeret til Lykkelig Undervejs. En sang, jeg har glædet mig voldsomt til at bringe tilbage til Aarhus.